Det er frihed, altså frihed på en campingplads, hvor børnene ikke behøver at være pænt klædt på, men man bare kan sende dem afsted i shorts og t-shirts og ud og lege, have det sjovt. Vi er på ferie. Hvidbjerg Strand Feriepark er bare et rigtig dejligt sted at holde ferie, især for børnefamilier. Vi har rigtig mange aktiviteter her på stedet. Vi har badeland og kæmpestort nyt indendørs legehal. Men vi gør også meget for de voksne. Vi har vores wellnesscenter og gør meget ud af det med behandlinger. Men inde i wellnesscenteret er der mange forskellige saunaer og dampbade og bassiner, man kan prøve. Ellers har vi vores dejlige store fiskesø, hvor man kan fange en masse ørreder. Og det er der også rigtig mange gæster, der hygger sig meget med. Det er det der nærhed og lidt back to nature, at man gerne vil lære sine børn, hvordan far han fiskede i gamle dage, og man bare er sammen som familie, men at ungerne stadigvæk kan løbe ud på legepladserne og finde en masse nye legekammerater. På kryds og tværs, om man er dansker, tysker, hollænder eller nordmænd, så finder børn jo altid sammen. Den her campingplads, den er meget stor, og det handler nok om, hvor man ligger hen på den her campingplads, om du er i Westernhus her, eller om du er hernede, men de fleste er heroppe, så vi danner ligesom sådan et fællesskab, alle os børn, og så de voksne står nede og vasker op og sådan noget, og så begynder de nok lige stille at kende hinanden og sådan noget. Teenagerne, de har det også rigtig sjovt her. De har poolparty, og de mødes nede i Westernbyen hver aften. Der er bål hver eneste aften dernede. For det er lidt større, der er vi så bål nede på stranden fra kl. 10 om aftenen, hvor de så får lov til at hygge sig og skære en lille smule ud. Vi har beachvolley, og vi har høvdingebold og sådan nogle ting for de større børn. Det er rigtig hyggeligt, og ja, man møder mange nye venner. Det er sjovt. Altså, jeg er mest her, og jeg kommer også i badeland en gang om dagen. Man møder mange nye venner, og det er mega hyggeligt også. Jeg synes, at på campingpladser der er meget mere fællesskab. Altså, man bliver meget hurtigere knyttet til andre personer, i stedet for at sidde i et sommerhus et andet sted, fordi så sidder man meget med sin familie. Der er man meget med andre mennesker. Hvor der er mange steder at være, trampoliner og ellers for både store og små børn. Det er jo selvfølgelig en stor plads her, men det gør også, at der er rigtig mange muligheder. Der er mange aktiviteter både for små børn og store børn og teenager og voksne. Der er rigtig mange, der har cykler med, og ellers er de på løbehjul og rulleskøjter rundt, og ellers så går man rundt, og der er så mange små afdelinger på pladsen, så det gør det rigtig hyggeligt, selvom det er en stor plads. Det er rigtig hyggeligt, fordi man leger rigtig meget sammen og alt muligt. Ja, det er utroligt, at selvom vejret er 25 grader udenfor, så er der jo bare propfyldt af børn inde i vores nye store legehal. Vi har fået den dekoreret som i en westernby, så når man træder ind i legehallen, så kunne man lige så godt være i en John Wayne-film. Og det kan både børn og voksne bare rigtig godt lide. Og der er hoppepuder og trampoliner og klatrestativer og alt muligt sjov ballade derinde. Ja, legelandet det er rimelig stort. Det er også mega fedt. Jeg synes, det fedeste er legeland, stranden. Ja, vi ligger jo lige ned til en rigtig dejlig strand, Hvidbjerg Strand, som er meget børnevenlig. Vi bliver lidt beskyttet af Horns Rev ude ved Blåvand Sukfyr. Så det er et meget børnevenligt sted med lavt vand og bare dejligt. Og især på sådan en sommerdag som i dag, så er det jo super at ligge ved stranden. Vi har valgt Hvidbjerg Strand, fordi at, den er kåret som Danmarks bedste campingplads. Så vi tænkte, det må vi prøve den her gang med 3 børn. Ja, vi er jo en 5-stjernet campingplads nu, og vi kunne rigtig godt tænke os at blive 6-stjernet. Fordi vi synes, vi gør så mange ting ud over, hvad der kræves som 5-stjernet, at det vil vi bare gerne have lov at fortælle folk. Det er ganske enkelt Danmarks bedste campingplads. Vi bor i familietelt. Det er hyggeligt. Man kan høre fuglene synge om morgenen. Når man har en plads her hos os, så er det egentlig ligegyldigt, om du kommer med telt, eller campingvogn, eller autocamper.
alle får den samme slags plads, så vi har standardpladser, vi har luksuspladser, og vi har meget store luksuspladser, hvor der er plads til 2 familier, hvor de også har deres eget badeværelse ude på selve pladsen. Og vi har forskellige typer hytter, fra 4 personer op til 6 personers hytter. Og vores allerbedste hytter, det er vores fiskerhuse, som ligger på pæle ude i vores fiskesø, så man kan sidde på terrassen og fiske og grille samtidig og hygge sig med det. I aften der har vi et westernfest, så griller vi pølser og spare ribs og alle mulige forskellige ting, og folk kan købe en øl og sodavand, og så går de og hygger sig, og vi spiller noget musik for dem, og jamen, så holder vi lidt westernfest. Og ellers så har vi jo masser af, vi bærer boller med børnene og bygger drager og bygger sandslotte, og vi laver rigtig mange aktiviteter med børnene. Og ellers så har jo vores købmandsbutikker eget bageri. Vi har vores fiskebutik, som også laver nogle grillbakker lige til at tage med hjem på grillen, og hvis man ikke har en grill med, så er det selvfølgelig en engangsgrill her. Og ellers så har vi 2 restauranter her i ferieparken.